Velkommen til endnu en omgang træning. Jeg hedder stadig Rie, og det er sommer udenfor. Det betyder, at jeg korter mine træningsvideoer lidt ned. Jeg gør det lidt mere simpelt, ikke lettere. Simpelt, hør efter. Men fordi jeg tænker, at nogen af os er ude at rejse måske, og har ikke alt muligt vægt, vi kan slæve med. Så derfor en del kropsbevægelse og sådan noget. Men det bliver først for næste uge, så i dag skal du finde lidt vægt og en måtte. Noget, du kan ligge på i hvert fald. Og så starter vi med at varme lidt op. Så værsgo, snør dine sko. Kom i gang med bevægelserne her. Så ren styrketræning står den på i dag. Og det betyder, at vi får tonet kroppen. Og når jeg siger let vægt, så kan det være, at du tænker, hvad betyder det? Ja, det er et godt spørgsmål, for det afhænger jo lidt af, hvad du er vant til. Så jeg har 3 kilo. Jeg kunne måske godt have haft lidt mere, men det er lige det, jeg vælger i dag. Så armene den anden vej rundt. Så hvis du er ny, så kan du bare være 1,5 liters flasker. 4, 3, 2 og 1. Og så er det om her at løbe på sædet hælene om i bagdelen. Yes, pulsen i vejret. Husk altid at skrive nede i chatten, hvis der er øvelser, du virkelig, virkelig elsker. Så skal jeg nok sørge for at få flere af dem med. Ja, ellers er der altid god variation. Det synes jeg i hvert fald, jeg prøver på at lave. Godt. 4, 3, 2. Og så twister du lidt ind med navlen. Hvis du ikke kan hoppe sådan der, så kan du altid sætte hænderne på hoften og køre rundt. Så det er et fint alternativ til twistet. Navlen lidt ind, når vi hopper her. Og så kan du da godt tage håndledene med. Why not? Lidt bevægelse på. Og vi er der næsten. Næste bevægelse, sprællemændene. Du kan også gå fra side til side her. Så du laver den sådan her i stedet for, hvis du ikke hopper. Skal lige have lidt gang i det hele. Ja. Fingrene mødes op og hovedet ned og gerne lige daske nede på låret. Yes. 4, 3 og 2. Og en. Skien er frem og tilbage. Gå på stedet, hvis du ikke rigtig kan hoppe. Så gerne bokse armen lidt frem. Som om der stod en boksepude foran dig. Jeg er forpustet allerede. Kom. Sidste par stykker, før vi tager en squat. Led opvarmning. Bum. Stopper. Kigger ned, tæerne ud af. Hoften her. Send den bagud, som om du sidder på en stol. Du ombestemmer dig, rejser dig op. Og husk ikke alt for hurtigt. Gerne have, at du mærker, hvad der sker. Æbenen af. Vi tager 3. Du fortsætter. 2. Og lige den sidste med. 1. Ryst du engang håndledene med rundt, så du får lidt bevægelse på håndledene. Albuerne måske. Hvem kan lave det mest mærkelige? Og så går du hænderne frem i din planke. Stiller dig lige godt og stabilt. Trækker vejret, navlen ind, de der lårmuskler i gang. Skuldrene i gang. Og værsgo tilbage til fødderne, og det gør vi lige så. En gang til. Vandre frem igen. Alternativerne ned på knæene. Er du bøjer lidt i albuerne, strækker dem lidt op, sænker med dem skulderbladene, løfter lidt op. Bøjer lidt det ene og det andet ben. Som om det skulle være lettere. Jeg skal ud tilbage igen. Så laver vi lunges, den sidste del opvarmning. Lad os bare tage 5 på hver side. Du starter bare på en side. Hoftebredde mellem fødderne. Ikke mellem hoften, den er der jo allerede. 4, tættere ned. 3. 2. Og 1. Skifter på vejen op, så vi er lidt hurtige her. Så vi skal igennem øvelser i dag, der styrker hele din krop, så du får tonet den hele. Og det er også bare super fedt, når man er på ferie, at man lige får gennembanket alt her. Og vi skal huske på ferie, der spiser vi anderledes. Og måske lidt ekstra kalorier ryger ind.
og det skal vi nyde. Så lad os tage imod alle de gode gaver, vi kan få. En is undervejs og alt muligt andet. Og bare nyde det, og så kan vi tænke lidt mere på salaten, når vi kommer hjem igen. Skal vi ikke sige det? Yes, det var det. Du finder din lette vægt, og så går vi i gang. Og der laver vi lidt noget forskellig kombination her. Stil dig hoftebredt mellem tæerne. Det betyder, at tæerne er lidt ud af, men ikke ret meget. Sæt dig ned i din squat. I det, du rejser dig op, sender du vægten op over hovedet. Ned her igen. Sæt dig ned. Løft op. Så sådan nogle små bevægelser gør du. Ikke for hurtigt. Jeg vil gerne have, at du mærker, hele kroppen er med. Spænder lidt i maven. Sender bagdelen bagud. Bøjer i albuerne, når du bøjer i armene. Yes. Smil. Når jeg nogle gange sidder og redigerer min video, så lægger jeg mærke til højre og venstre forskel. Så derfor så snakker jeg også lidt om den her en gang imellem. Det er nemlig rigtig svært at få højre og venstre arm til at arbejde ens, så de behøver de heller ikke sådan fuldstændig synkront. Men det skal heller ikke være helt vildt skævt. Nu sagde jeg før, at tempoet ikke er for højt. Nu prøver jeg at sætte pulsen lidt mere i gang, så tempoet lidt op. Ikke hvis du har rigtig tung vægt med. Hvis du har 4-5 kilo med, du ikke er vant til at træne, så kører du det ikke så hurtigt. Spænder i maven. Og bækkenbunden. 3 nu. Kom så. Yes. Behold du vægten. Og bare arbejde med skuldrene og albuerne ud. Ved skulderhøjde, så står du med albuerne bare en lille smule foran skuldrene. Frem foran, uden at albuerne samles. Det vil nok også. Kan man overhovedet det? Lige præcis. Det skal vi ikke. Men bare lige frem foran skulderen. Og din arme er formentlig allerede trætte. Så vi kører kun 6. Læg vægten, hvis det bliver for meget. 5. 4. 3. 2. 1. Læg vægten ned. Og så tager vi lunges. Du kan også køre vægt med, men jeg vil prøve at køre den lidt mere pulsagtig. Du kan tage dit venstre ben tilbage op og sparke venstre ben tilbage. Så hvor hurtigt du nu har lyst til at køre her. Men det vigtige er stabiliteten i det her ben, okay? Så jeg vil helst ikke have det her ben, det karter rundt stabilt. Så deltid, hvis du vælger at køre i sådan et rimeligt tempo. Jeg synes selv, jeg kører et rimeligt tempo. Hoften lukket, så vi ikke har den her hofte bagved, følger benet. Vi har knætær, knæskaller, vil jeg sige knætær, lige frem. Sidste par stykker. Ned og røre gulvet med det bagerste knæ. Gør det ondt i benene her, så laver du altid en squat, når vi laver lunge. Sidste. Skifter rundt. Kigger bagud, du ikke falder over et eller andet. En trappe for eksempel. Godt. Så det er aldrig pinligt at stå et sted og træne. Okay, så er du på ferie. Det er et sted, du kan træne, det udenfor. Ved poolen. Du træner udenfor ved poolen, eller udenfor ved bjerget, eller hvor du nu er henne. På stranden, forhåbentlig da. Hvis du er i Danmark, er vejret godt. Mærk efter. Alt kører. Ben og knæ. Go. Træk vejret. Sidste to. Helt ned med det værste knæ. Og den sidste. Yes. Så skal vi ned og lave rygøvelser. Og til det formål har jeg taget en lille vægt med, fordi jeg er blevet
lidt forelsket i at øge min udfordring for rygmusklerne med en vægt bag skulderbladene. Så derfor så tager jeg lige den her lille sag derom. Så er du ikke så vant til at træne, eller bare holde pause lidt tid. Ingen vægt, bare kør kropsvægt. Starter her. Op. Ud. Der ryger den ned. Det er nok, når jeg tager armen ud. Midten. Og ned. Op. Ud. Midten. Og ned. Op. Ud. Midten. Og ned. Prøv igen. Pas på din nakke. Løft højt op. Spænd sammen i bækkenbunden, når du laver det her. Come on, come on, come on. 4 stykker tilbage. Helt op ud med armene. Så igen tempoet lidt ned. Typisk. 2. 1. Så kan du lægge din vægt. Så skal vi ned i den nederste del af ryggen og bagdelen. Og det følgende kan du lave med et ben ad gangen, hvis det skal være lidt lettere. Så sidder det sådan ned, som jeg lavede der. Ellers tæerne mod gulvet. Prøv lige at dreje tæerne ned, så du har tånejlene ned i gulvet. Hælene godt løftet. Stræk lige benene. Yes, det bliver du ved med. Løft op. Spred. Samle. Så gør vi igen. 2. Spamle. Spred. Og så først der sænker du benene. Så prøver jeg også at strække mine ben lidt bedre. Kom op. Løft ud. 3. 2. 1. Midten. Ned med tæerne. Op igen. Ud. 3. 2. Kom så. Knæene fri af måtten. 1. Nu sagde jeg færdig med at strække benene. Jeg kan ikke mere end det her. 2. 1. 2 runder nu. Kom så. Løft. 3. 2. 1. Sidste tur. Op. 3. 2. 1. Vend du rundt. Vi tager simpelthen en maveøvelse her, før vi kører videre. Det er den reverse crunch, hvor vi har fødderne samlet. Det kan så godt være, hvis du ligger udenfor med en milliard mennesker omkring dig, du lige vælger at krydse benene og samle knæene op til dig. Så ligger du her, skubber knæene op imod hver sin skulder. Men altså med lidt afstand mellem knæene. Udover at vi får sådan et bredere fat, der kommer belastningen lidt anderledes. Så får vi også slappet en lille smule af i hoftebøjerne, fordi vi har knæet ud til siden. Og vi kører videre. I hører, jeg puster ud, når jeg har knæene oppe i hovedet. Kom så. Og lad os tage 5 til. Spænd i maven, fødderne ned på gulvet, hvis du skal have den full range of motion, som hedder fulde bevægelse. 3. 2. 1. Og må du gerne komme op på fødderne igen. Og hvis du ikke allerede har forsynet af vand, så dels hvis du træner udenfor i varmen. Har du noget vand? Så er det vægten med igen. Og for at få det mest ud af det, hvis man ikke har så tung vægt, så er lunges altså en rigtig, rigtig god idé. Så vi laver ikke squatten igen, men vi laver til gengæld lunchen med nogenlunde det samme arme, som vi gjorde før. Så lige væk med den lille ledning der. Sådan der. Alright. Højre ben kan stå forrest. Lunge op her, samler, løfter armen op og ned. Modsatte ben, løfter, op. Og sådan kører du. Og jeg skal i hvert fald lige tænke mig om, for at være helt ærlig, for ikke at gå ged i rækkefølgen her. Så først ned i din lunge. Så gør jeg det ikke.
Jeg kan ikke snakke og gøre det samtidig. Min hjerne kan ikke overskue det. Så det jeg prøver at sige igen. Lunge. Så er det biceps curl. Fødderne sammen. Op og ned. Og ved du hvad? Hvis du lige gør noget andet skidpyt. Bare du bevæger dig. Det er ikke sådan, at højre og venstre hjernehalvdel skal forsøge at koordinere her. Højre og venstre side. Ja. Og derfor, jeg kalder sådan noget som det her hjernegymnastik. Fortsætter lidt endnu. Jeg håber, din puls er ved at være oppe. Ja. Godt efter, at du kører det hele vejen igennem. En til på hver side. Heller ikke så tit, jeg kører så lang tid. Den samme øvelse. Balance! Godt. Ind i skuldrene igen. Men fremad lænet. Så læn dig frem. Husk nu skuldrene. Ingen der hænger her. Tilbage. Og så har vi sådan noget episk filmmusik. Kan I høre det? Så sætter vi lige historiefortællingen på. Her, kom så! Så kæmper vi! Nej, jeg sætter ikke nogen historiefortælling på. Op med armene, albuerne lidt bagud. Spænd i maven. Løft. Hold igen. Så tjek lige min albuer, hvis du er sådan lidt i tvivl. Lille smule bagud. Der er rigtig mange, der kommer til at sende den derop. Lidt bagud. Sådan, at du får fat bag skulderbladene. Lad os lige prøve at køre tempo. Vi siger op og hold den, og sænk på to. Op. Sænk på to. Go. Op. Lift. Her fungerer også uden vægt. Det er lidt bedre med vægt, så vi kan få armene mere med. Sidste fire. Husk nu at virkelig, virkelig trække skulderbladene. Træk det sammen. Det er øvre ryg. Op. Det er bare godt for dig. Sidste. Yes. Inden vi lægger vægten, så tænker jeg lige lidt bagside armen, fordi så smider vi os ned og kører resten. Jeg håber, I kan se, hvad jeg laver her. Du står i hvert fald ret med ryggen. Måske lille bøj i knæene, spænd ind i bækkenbunden, og så er det armene ned. Er det for hårdt? Hvad jeg lige skal, så er vægten med. Det kan vi da alle sammen. Lad os da lige stå hernede alle sammen. Hvorfor ikke? Der blev jeg lige kreativ. Så vægten prøver vi at synkronisere ned bag hovedet. Hvis det er for hårdt for armene, så smider den ene vægt og holder på begge sider af din vægt med bare på en. Alright. Spænder du i bækkenbunden fra knæene og tæerne ud af. Lad os tage 6. Jeg fortrød, at jeg gjorde det her. 5. 4. 3. I'm getting warm. 2. Sidste. 1. Yeah, yeah, yeah. Sikkert larm. Godt. En tår vand, og så er det ned på måtten igen. Jeg har lige et par minutter tilbage. Prøv at holde det, jeg lover, i forhold til antal minutter. Prøv. Ned og igen. Skal finde ryggen. Jeg tror faktisk, jeg prøver at tage den her for at se, hvad det kan. Vi laver ikke helt den samme øvelse. Okay. Men næsten. Altså, det er jo samme muskler, ikke? Vi varierer det bare lidt. Se her. Du samler lige tæerne, og du har hænderne, tommelfingeren ind mod lårene der. Og så løfter du op, benene med. Flapper ud. Flapper ind. Og sænker. Op. Flap ud. Flap ind. Sænk. Op. Do you like that? Up. Ud. Og ned. Følger tempoet. Op. Ud. Må gerne flexe fødderne igen. Oh yeah. Go. You can do it. Vi fortsætter lige lidt endnu. 4. Samle tæerne.
3. Træk vejret. 2. Sidste. 1. Det gode ved at tage begge sider på en gang, det er jo altså, behøver vi ikke at tage den anden, den nederste del. Til gengæld vender du rundt. Det her kan også gøres med en sko, vandflasken, mindre den er meget glat. Ind mellem knæene med vægten, holder vægten her, indtil du har knæene nede. Okay, så må du gerne tage armene op. Griber vægten, før den har en chance for at falde i maven. Op over hovedet. Så nu kører vi lige maveøvelser de sidste halvandet minut. Spænd. Flad spænding. Hold altid lænden i måtten. Oh yeah, yeah, yeah. Oh. Jeg ved, vi klarer det, dig og mig sammen. Kom så! Ja, ja, ja. Kom. Lige sidste par afleveringer. Så døde musikken også. Det passer meget godt til, at vi så lige nu skifter øvelse. Vender over på den ene side. Lægger dig ned den ene hånd herude på gulvet. Og ligger med håndfladen opad. Så er det nemlig nemmest hoften lige op. Det håber jeg, I kan se. Så kan du enten bare løfte øverste ben og komme herop. Eller løfte begge ben. Sådan der. Jeg er godt klar over, at hoften ryger en lille smule bagud, når du kommer op og sidder her. Det er umuligt andet. Men ikke alt for meget. Lige ind i dællen, der viser sig, når vi klemmer sammen her. Ikke? Kom så. Pust ud, når du løfter. Og så øver et bøj lidt i knæene. Det kan jeg måske ikke sagt. Skal vi tage det sidste små vip på toppen? 4, 3, 2, 1. Ship. Ship side, skulle jeg sige. Skift side. Switch side. Godt. Først så nogenlunde langsomt. Ja. Kom. Du skal selvfølgelig suge navlen ind, mens du knokler rundt her. Undgå at komme til at lande for meget bagud. Man gør det automatisk, hvis man ikke lige tænker sig om. Vi er så tæt på. Så løs ordentligt op. Sidste, og så tager vi de der små vip. Så bliv halvt. 4, 3, 2. Vender rundt planken, vi kan lige nå den, kan jeg mærke. Kan du ikke mærke det, vi kan lige nå den. Planken på den ene eller anden led, jeg er ligeglad. Altså, helst retningen, altså næsten nedad, ikke? Ja. Og så tager vi og gynger hoften stille og roligt fra side til side. Core træning, here we go. Kom on. 4, 3, 2, 1. Så skal jeg ikke holde mere på jeres opmærksomhed. Hvis du gerne vil have mere træning, så har jeg jo også kortere videoer. Også noget engelsk, der er kortere osv. Ellers så kan du også tage min bootcamp, hvis du bare vil i form i løbet af sommeren. Den ligger stadigvæk inde på min hjemmeside. Cross yoga og så videre. Ja, skruer selvfølgelig lidt ned, så jeg er sikker på, at I kan høre, hvad jeg siger. Kan I have en fantastisk dag. Tusind tak, fordi du trænede med, og fordi at du bliver ved med at leave en lille kommentar, eller subscribe, og alle de der fantastiske ting. Kan I have det godt.